Mangler du et sted at sove, så har netbb.dk helt sikkert en seng, der passer til dine ønsker, hvad enten du leder efter en, to eller flere nætter. På netbb.dk kan du vælge mellem mere end 300 forskellige overnatningssteder i hele landet. Der er et stort udvalg i såvel trendy og spændende bed and breakfast steder, værelser og lejligheder i de store byer som Aalborg, Odense, København og Aarhus. Der er skønne værelser, lejligheder og fritidshuse omkring de skønne danske kyster. Og bondegårdsferie, private overnatningssteder i Danmarks skønne landdistrikter og naturområder. Din ferie eller overnatning er kun et par klik væk. Booking foregår direkte til netbb.dk's mange værter.